Fiberbredbånd giver dig fuld power til at se film, spille online, sende digitalfotos og få lynhurtigt internet med mere action. Til kun 99 kroner om måneden. Bestil nu på sydenergi.dk. Er du også træt af langsomt internet? Meget langsomt internet. Så få lynhurtigt fiberbredbånd. Bragende billigt. Lige nu kan du få 10 megabit internet. For kun 149 kroner per måned det første halve år. Kan du se det for dig? Klik ind på sydenergi.dk og bestil allerede i dag. Vil du undgå, at VM i fodbold bliver en flad fornemmelse? Så få en fibernetforbindelse og oplev VM-fodbold i HD-kvalitet med Sydenergis VM-pakke. 22 digitale tv-kanaler. Alle VM-kampe plus lynhurtig 10 internetforbindelse til kun 299 kroner per måned. Vil du vide mere? Send en sms til 1919 og skriv VM, eller bestil nu på sydenergi.dk.